Hej sammen, velkommen til denne video. I dag er jeg rigtig i god julehumør, som jeg nok ikke har lovet jer. Men det er sjovt i mig. Ja, jeg tror bare ikke, han har overholdt den aftale. Ja, i dag er glædelig 1. december. Ja, og vi er selvfølgelig på noget juletræ. Det kan jeg lige nu, fordi min mor og lillebror sidder lige og ser den der juleting i fjernsynet. Ja. Men ja, det er jo en lille kort video, og ja, eller måske også lige en lille sketch. Ja, det tror jeg, vi vil også. Ja, okay. Nej, det bliver ikke sådan en sketch. Nej, det bliver det den 2. december. Men i dag skal jeg bare lige vise jer alle mine ting, sådan alt mit julepynt, altså min nissehue og alt det der juleting. Så det skal bare gå i gang. Som I kan se, så har jeg nogle par nissehuer. Ja, det er den ene nissehue. Ja, den er virkelig fed. Listen, hvor vi skal sende den ned på gulvet. Ja. Og så tager vi lidt længere. Altså meget længere. Ja, men den er ikke lidt så flot. Ja, den er lidt for lang. Ja, og så har vi også den der nisse, jeg fik i advent. Ja. Og så har vi også den her Big Mama. Ja, og så har vi selvfølgelig også den her jeg på. Og kan lige se mig have den på alle sammen, alle de andre nissehuer. Ja, de to, det kan man super godt sige. Så lad os bare gå i gang. Jeg lægger lige kameraet ned. Og så skifter vi lige den her nissehue. Åh. Så godt. Køn ud. Girl power. Girl power. Ja, okay. Videre. Og den er lidt for lille. Ja. Oh. God damn it. Jeg er ikke slippet i dag, får du kun et gult kort. Vi ses.